Vi vil hellere, regeringen vil hellere gøre det lettere at leve det sunde liv, frem for at komme med en løftet pegefinger og straffe sig igennem, til at folk så bliver tvunget ind i den livsstil, som vi så synes, man kunne synes, skulle være den rigtige. Altså, nu har vi lige været igennem en sommer, hvor man har siddet derude og grillet. Og det er da sådan, at når man sidder derude og griller, så er det altså hyggeligere at tage et glas rødvin, end det er at spise noget kogt broccoli. Og jeg skal ikke være den, der står og siger, og nu skal vi alle sammen så spise broccoli til grillmaden. Altså, tag dog et glas rødvin, tag et til, og så i stedet for at tage det tredje, så tag lidt på konen. Jamen, det behøver hør nu ikke at være så surt og leve lidt sundere. Hurra for det, men altså, man kunne så bare... Nå, men det er da rigtigt. Men, altså, hvorfor skal det være den der vidensshistorie? Og fred med, at folk tager på konen, det synes jeg, der er alt muligt grund til at gøre, men... Det lyder bare som om, der er noget, der er politisk forkert, men sundhedsmæssigt rigtigt her. Var det så ikke meget mere klart at sige, vi ved godt, det vil være det rigtige at gøre, men vi har ikke lyst til at gøre det, for vi lægger os ud med store dele af vores politiske bagland? Nej, jeg synes, det er mere rigtigt at sige, jeg har ikke lyst til at gøre det, fordi min vej som sundhedsminister ikke er at straffe og komme med løftede pegefingre osv. Min vej er at motivere folk. Min vej er at gøre det lettere at vælge det sunde liv. Og min vej er i øvrigt at acceptere, for jeg også selv er et menneske, at der skal være plads til at leve, at det skal være muligt at tage et glas rødvin, at det skal være muligt at være til stede i sit eget liv. Altså, det nytter jo ikke noget af den der oplevelse af, at vi lever længere, hænger sammen med, at vi lever markant mere kedeligt. Det skulle gerne være, at vi lever længere, fordi det er dejligt at være til stede her.